Og så er vi klar til en dejlig dag på Sibes. Jeg er lige mødt i skole. Klokken den er 8:30. I dag har jeg en god dag. Solen skinner. Jeg kan lige til noget vejledning. Så er min dag sådan set overstået. Efterfølgende skal jeg så lige mødes med nogle venner, der går på de andre hold. Og så skal vi lige sidde og snakke lidt og få en kop kaffe. Jeg skal huske på, at CBS er jo også andet end bare lektier, opgaver og eksamener. Der er sindssygt gode rammer for at pleje sit studieliv, det sociale. Det er også vigtigt, og det er der også masser af plads til. Jamen, vi er på vej til Makro Team, som foregår i lokalerne på Kilen. Noget vi begge to bliver spurgt meget om, når vi er hjemme, det er, om der er de her CBS-fordomme, de rent faktisk holder værd. Ja, det gør de faktisk ikke. Jeg vil sige, folk er generelt meget åbne og imødekommende, så det er nok ligesom så mange andre steder. Yes, jamen vi smutter til team. Ja, det er ikke.